Hej mennesker på YouTube. Så har jeg lavet røring, mand. Her har vi verdensmesteren, eller synes vi selv, i at lave røgringen. Fuck, det er lyst. Jeg kan ikke Man kan ikke engang se lyset, mand. Ja, man kan ikke engang se røgen. Ej, venlig, vi redigerer det lige. Ja, tak. Så, det var vist bedre. Nu skinner vi ikke så meget. Okay, vi har jo lige besluttet os, at vi opretter en blog. Video. Henriette, det er mig, og Emma. Og vi vil godt lige starte med at præsentere os selv. Emma, vil du starte? Ja. Hej, jeg hedder Emma. Jeg er 14 år gammel. Kommer fra en lille lorteby. Far. Ja, jeg går på efterskole i Esbjerg. Sammen med hende her. Min dejlige bedste veninde. Som er kuldskør. Ja, jeg har en hest. Som du skulle se. Vi går til ride. Eller vi går på ridelinje sammen. Det er noget af det bedste. Bortset fra Obelix Blamsoldt. Nå. Indes. Ja. Nu må hun sgu overtage. Okay. Vi har valgt vores... Eller, nu vil jeg godt lige starte. Ja. Blah. Nå, okay. Jeg hedder Henriette. Jeg er 16 år gammel, går i 9. klasse på Bjerghus Efterskole i Esbjerg. Det kan jo godt. Ja. Vi har ridelinje sammen, og... Føj, det smager klamt. Det er mentol. Det er derfor. Vi bliver kaldt grisling og tyrdyr, fordi det synes vi er ekstremt hyldende morsomt. Jeg er tyrdyr, og hun er grisling. Nej, jeg er Peter Plys. Nå. Ej, du er grisling. Vi tager gerne imod spørgsmål, og vi tager helt sikkert gerne imod forslag. Vi laver en chokoladedans, inspireret af... Hvad hedder han? Til Raphimmel, eller hvad fanden han hedder fra Gåsvognen på den dag. Han er totalt sej. Ja. Det er han! Ja. Du skal se hans video. Ja, jeg ved det godt. Jeg har godt set hans video med den der chokoladekage. Okay, dansen. Totalt op så. Vi har en fanside på Facebook, som vi linker under altid siden, at hvor fanden nu er han nu, ikke? Emma, hvad laver du? Røgring. Fed. Okay. Vi tager gerne imod forslag, og vi laver lige en eller anden totalt creepy lige nu. Ja, okay, Henriette, der laver chokoladedans. Ja. Jeg kan ikke finde ud af det. Bare dans.